Hvorfor jeg valgte statsskolen? Fordi at mine forældre har snakket rigtig godt om skolen, og fordi at statsskolen tilbyder nogle studieretninger, som stemmer rigtig godt overens med mine fremtidsdrømme. Fordi det er en masse dejlige mennesker der her, og sammenholdet, og så også bare festerne. Fordi jeg godt kan lide at komme ud af klasseværelset og lave nogle forsøg. Fordi statsskolen har en god musiklinje. Fordi stemningen her er mega fed.